Hej, jeg hedder Simon, og jeg er kokkefaglærer. Og jeg hedder Morten, og jeg er gastrofysiker, og så er jeg lektor i naturfag. Simon og jeg, vi har arbejdet i et netværk, der hedder GastroLab College, hvor vi har udviklet noget, der hedder klimaundervisning, som vi gerne vil præsentere for i den her række af film. Og det handler om, at vi gerne vil motivere og engagere eleverne i klimaundervisningen. Det gør vi ved en række aktiviteter, hvor eleverne de får lov til at arbejde med produkter, teknikker og reflektere over ting i undervisningen. Og det skulle meget gerne åbne op for en samtale, som giver eleverne handlelyst og handlekompetence. Når du skal arbejde med elevernes handlekompetence, kan du bruge denne model, der fokuserer på at styrke elevernes viden og indsigt, engagement og lyst til at skabe forandring, visioner for forandring, handleerfaringer individuelt og i fællesskab, og elevernes kritiske sans og beslutningskraft. I denne filmrække vil vi være i køkkenet, i laboratoriet og ude i naturen, fordi hver undervisning vil have et forskelligt fokus, alt efter hvad eleverne skal lære. Ja, og den første film, vi laver nu her, den er faktisk til jer som faglærer for at blive præsenteret for hele filmrækken. Og de øvrige film, dem kan I bruge som anslag i undervisningen eller introduktion. Ja, hvis I så vil i gang med undervisningen, så inde på vores hjemmeside på GastroLab College, der kan I finde en masse materiale, som kan hjælpe jer og understøtte jer til den undervisning, I gerne vil lave. Lad os så komme i gang. Find de øvrige 6 film og materiale til undervisningen på smagforlivet.dk/gastrolab college.